Hej, så velkommen til denne video i dag, folkens. Og godt nytår til jer alle sammen. Godt nytår til jer alle sammen. Og i dag kommer der video om fyrværkeri i dag. Så ved jeg til at se den udenfor om natten, når det regner. Det regner jo også jo i nytårsaften. Det får I se nu. Jeg kommer tilbage i videoen, så lad os gå i gang. Wow. Må se rådspladsen nu. Meget fyrkeri nu. I byen nu. Wow. Ah, det er derovre. Hvor der er meget fyrværkeri i byen. Se. Ja, det er i dag, der er se. En minut, kunne jeg endnu blive nye år. Nu skal jeg sige noget til dig. Stop! Ikke! Hold lige kæft. Du er mærkelig. Men et minut? Jeg skal lave video. Gå nu, de er allerede i gang. Minut, ja. Gå nu ned. Skal du video? Jeg laver nu, Joshua. Det er også. Okay. 20 sekunder, og så er det nytår nu. Thank you.
sammen. Tusind tak, fordi I ser med denne video. Godnår til et godt nytår til alle sammen. Så ja, synes bare, vi går i gang. Så vi ses næste video.